Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg sidder her med Dorte. Hej Dorte. Hej. Dorte kommer fra SVP, som jo står for FOF og Husqvarna Viking symaskiner. Og vi sidder og kigger på MySewNet. MySewNet er jo de her fantastiske broderi-softwareprogrammer, der passer til vores broderimaskiner. Og der sker noget nyt med de her MySewNet, især hvis du har prøvet at abonnere på det. Hvad er det nu, der sker? Ja, der sker det, at hvis man tidligere har haft softwaren på abonnement, så har man haft softwaren, og man har også haft adgang til library. Library? Hvad er det nu lige library der? Ja, library, det er vores broderibibliotek. Det er også en webshop, hvor man kan købe designs. Men hvis man abonnerer på softwaren, så har man mulighed for ligesom at streame de der broderier som en del af abonnementet. Okay. Og det er det, der ser sådan her ud. Ja. Herinde, hvor vi kan finde utrolig mange designs. På... Og hvis man har en wifi-maskine, så er det dem, man lige kan flyve over i maskinen. Ja, ja. Det er nemlig. Ja. Og det er sådan, at for at kunne bruge de her library designs som en del af ens abonnement, så kræver det, at man har en wifi-maskine. Og det vil sige, at hvis man har en ældre eller en lidt mindre brodermaskine, hvor man overfører ved hjælp af en USB-stik for eksempel, ja, så har man ikke kunne bruge den her library-del til noget i abonnementet. Fordi man kan ikke få designsene over, fordi man ikke har wifi. Okay, ligesom når jeg betaler for Netflix, men jeg kan ikke holde ud at se gyserfilmene, så den betaler egentlig for alligevel. Ja, ja. Så nu har vi skilt gyserfilmene fra. Ja. Og det betyder, at hvis man har et abonnement, så er det blevet delt. Okay. Så softwaren ligger for sig selv, og library ligger for sig selv. Okay. Skal man så gøre noget, altså hvis man har haft et fuldt abonnement, og man har en wifi-maskine, skal man gøre noget? Nej. Abonnementet er automatisk blevet delt, så der bliver egentlig bare trukket to beløb. Men beløbet er ikke større end det, du betalte før. Okay. Og det er sådan, at hvis du har en maskine, som ikke har wifi, så vil jeg skynde mig at gå ind og aflyse det der library-abonnement. Og så vil jeg bruge de 69 kroner på noget andet godt. Jeg har en idé til det, hvad det kunne være. Ja. Okay. Og det vil så også sige, at hvis nu man slet ikke har lyst til at have et broderi-softwareprogram, men man godt kunne tænke sig at komme i nærheden af alle de her broderier, og man har en wifi-maskine. Så laver man bare et abonnement på library. Okay. Så kan man få 69 kroner om måneden abonnere på library. Det vil sige, at man kan bruge løs fuldstændig uhæmmet af de her, hvad stod der, 9.000 og et eller andet deromkring designs, ja, lige så længe man har et aktivt abonnement. Og det er altså vel at mærke med en maskine, der har wifi. Ja, det kræver det. Okay, nu forstår jeg det der med opdelingen med library og MySewNet-programmerne. Men hvad er det så det der med MySewNet-programmerne? Der er også sket noget nyt. Ja, tidligere der var det sådan, at hvis man købte programmerne, så havde man mulighed for at købe en silver, en gold eller en platinum. Og hvis man har haft vores broderi-software tidligere, så er det det, der vil svare til et embroidery ekstra, eller et plus, ja. Yeah. og så var det sådan, at når man så abonnerede, så kunne man kun abonnere på et silver eller et platinum, altså det lille eller det store program. Men det er heldigvis slut med det nu. Så nu kan man abonnere på alle tre programmer. Okay. Det vil sige, at der er både et silver, et gold og et platinum. Så det er ekstraen, der er kommet ind, men nu kan man også abonnere på ekstra. Ja, på det der mellemprogram, hvor man kan rigtig meget sjovt den her gang. Og det ligger også inde på siden? Ja, jeg synes nemlig, at man, hvis man ikke lige har været inde på MySewNet-tiden for nylig, så skal man til at gå ind, fordi der er kommet en ny fane ude til venstre, der hedder broderi. Og nede i den, der har man lagt alt det her med vores... softwareprogrammer, de forskellige pakker, man kan lave sammenligning, man kan også gå videre og kigge ind på library, det der hedder studio. Men man kan læse, så, altså hvis man er interesseret i at vide, hvad er det egentlig lige, der ligger i den der goldpakke, så går man ind og klikker på den der. Så kan man læse alt om, hvad der er af alle de her wizards og hvad programmet indeholder. Og selvfølgelig vigtigst, hvad koster det per måned? Mm-hmm. Og så kan man klikke kom i gang, og så kan man starte sit abonnement med det samme. Ja. Ja. Super smart. Så det betyder, at alle de her nye ting, det gør, at det faktisk ikke bliver dyrere. Det er bare blevet mere fleksibelt. Ja. Ja. I den grad. Ja. Og det er sådan, at hvis man har et abonnement, som kører med løbende betalinger hver måned, så har man jo mulighed for at holde pause.
Ja. Og det vil sige, at om sommeren, hvor man typisk ikke måske sidder så meget inde med sin brodermaskine og sine softwareprogrammer, så kan man lige sætte det på pause i 3 måneder, ja, og så genoptage det igen, når sysæsonen starter. Ikke? Nemlig. Men husk lige, så virker de der broderier altså ikke imens. Nej. Library, der skal man ligesom have et aktivt abonnement for, ja, at kunne bruge dem. Ja. Men hvis vi lige skal runde de der priser, ja, så synes jeg også lige, vi skulle nævne, at altså selve library-delen koster 69 kroner, ja, per måned. Silver, det lille program, koster 69 kroner per måned. Ja. Gold, som vi kan se her på skærmen, 139 kroner per måned. Og Platinum, 269 kroner per måned. Ja. Fint. Så absolut rimeligt, når man tænker på, hvad man ellers har af abonnementer, ja, og streamingtjenester osv. Nemlig. Mm? Ja. Dejligt. Jeg tror, jeg har forstået det. Det håber jeg også, I har derude. Så rigtig god fornøjelse med jeres broderiprogrammer.